Ja, hej, velkommen. Det her det er så vlog 6, og det er onsdag tirsdag, så i dag så bliver jeg lagt 3 vlogs ud. Det her det bliver så den sidste, fordi det er den sidste, jeg har lavet. Og ja, så super fedt, og jeg har sgu nogle kys, jeg kan hygge mig med, og sådan noget. Så ja, det er bare, hvad vi skal lave i dag. Vi skal sgu lave noget fedt i dag, men jeg har haft en rigtig trættende skoledag, men jeg skal fandme, det skal ikke gå ud over jer. Men hvad fanden skal vi lave? Altså, jeg finder ud af det, fordi vi skal lave noget pis fedt i dag. Noget fucking fedt. Så vi ses om lidt. Ja. Jeg har fundet ud af, hvad vi skal lave. Jeg tænker sådan, vi tager i køkkenet. Vi tager fandme i fucking kitchens. Ja, hej og velkommen til mit køkken. Det er ret lille, men jeg tror lige, der kan være plads til os, så lad os se, hvad vi har. Shit, mand. Hvor er en kilo bacon, tror jeg lige, der er her. Skal vi lige tjekke. 100. 250. 450 gram. Der er ikke 1 kilo bacon. Så den kan vi lige lave i dag. Jeg laver sgu lige en mad, så fordi jeg er pissesulten, når jeg ikke får sådan her frokost. Jeg har fundet ris og sådan noget, så I kan lige kigge med. Nej, I skal ikke lige kigge med. Så vi ses om lidt. Eller, nej, det har jeg fandme sagt mange gange, men hvad fanden kan jeg sige? Jo, vi kan sige, at vi skal... Jeg optager om lidt, så... Ja. Hej. Nej, det går ikke. Ja. Så nu har jeg lidt mad. Jeg kan få hygge mig med. Super fedt. Alt det her klamsmør, det skal sgu ikke være så meget. Så hvad fanden skal vi lave? Kan jeg sgu lige tjekke, hvad vi har? Jeg skal se, hvor mange havrefras jeg skal have i munden. Jeg skal bare gøre det for kød, så vi ses. Ja, yeah, når jeg har havrefras nok. Så vi tæller lige om lidt, så jeg skal lige spise færdigt, så vi ses. Nej, vi skal fandme lige have et nyt ord. Hvad fanden skal vi lige bruge? Vi skal bruge... Hvad fanden skal vi bruge? Hvad skal vi bruge som ord? Jeg siger altså bare, at vi ses om lidt. Jeg har sagt det pisse mange gange i den her video med, så det ser jeg bare, så vi ses om lidt. Ja! Ja, så har jeg velkommen til Havrefras Channels. Med havrefras, så jeg ved godt, det er sådan en havrefras, men altså. Så hvis jeg lige kommer rav her, så tæller vi bare lige om lidt, så. Ja, jeg ved godt, jeg siger der. Jeg ved ikke hvorfor. Så jeg åbner havrefras. Okay, klar. Kan I tælle med mig? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 1
Ja, det er så træ havbras. Ja, så det er så vlog 6. Ja, så vi ses i morgen. Hej.